Vores næste gæst her i studiet til God Aften Danmark er youtuber og bloggeren mere kendt som Psykopaten fra nettet. Ja, lige nu er han her og er klar til at give jer en forklaring på dansk YouTube. Så mine damer og herrer, ham ser jeg syn! Ej. Ej, tak fordi jeg måtte komme. Tak fordi jeg måtte komme. Tak. Jeg har så glædet mig. Ja! Ej, men det var fordi, dengang jeg var sådan, kom herop, fordi jeg bor i Jylland, og jeg skulle med toget herhen. Ja, ja, ja. Og så tænkte jeg, hvor ligger God Aften? Fordi jeg har altid hørt, God Aften Danmark, det ligger i Tivoli. Og ja, så gik jeg hen mod Tivoli, men ej, jeg er så dumt nogle gange. I er jo her på Banegården. Ja! Ja, ja, jeg var lidt nervøs. Jeg er sgu lidt nervøs, fordi at vi skal snakke om noget, som betyder meget for mig. Det er nemlig dansk YouTube. Ja. Jeg startede på YouTube. Altså, jeg startede med min blog, hamtilatsinde.dk, i 2013, september den 2. Og på det tidspunkt, der fik jeg en Google-konto, og der fik man så automatisk oprettet en kanal. Men jeg brugte den overhovedet ikke. Jeg havde bare en kanal på YouTube, men jeg brugte den overhovedet ikke. Men jeg startede på YouTube i 2015, vil jeg sige, dengang Maze kontaktede mig. Ja, Maze, de er der ikke mere, de er gået ned. Gode tider ved Maze, jeg glemmer dem ikke, det var virkelig, virkelig gode tider. Da jeg startede det, og jeg har altid startet ud med at være beautyblogger, det er jeg ikke mere. Og jo, jeg er stadigvæk, makeup betyder stadigvæk meget for mig. Ja, det gør. Det gør det. Ja, jeg elsker makeup. Ja, jeg elsker makeup. Men jeg vil gerne hen og lave mere sådan sjove ting, fordi jeg kan godt lide at underholde. Men det kan vi komme til at snakke om nu, for der skete jo en kæmpe drama på YouTube lige mit navn. Det er ikke fordi vi gider at snakke så meget om det, men jeg vil fortælle dig, at efter det drama, der fik jeg en kæmpe mulighed. Og det var at starte fuldstændig forfra og gøre det, som jeg elsker allermest. Ja, og det er nemlig at være mig på YouTube. Ja, men der er jo de her forskellige kanaler på dansk YouTube, der er, som altså de fleste kender jo, Christine Slot, sådan YouTuber, altså man ser hende på YouTube en gang i måneden, altså hun er et stor YouTuber, men jeg ser, altså du ser en af hendes videoer en gang i måneden, altså hun uploader en gang i måneden. Så er der den søde, rare Rasmus Brohave, som alle elsker, jeg elsker ham også, jeg elsker Rasmus, han er fantastisk, skidesød fyr. Og så er der scammer-kanaler som Fia Laversen. Ja, det er blevet meget populært på YouTube. Jamen, altså scammer-kanaler, ja. Hun scammer. Men hun er jo også syg i hovedet, og det kan jeg også godt lide ved hende. Og så er der kanaler som mig, som er fucked up. Nemlig fucked up-kanaler. Åh, vi må ikke glemme det bedste af det bedste. Nemlig Mimis-kanaler. Jeg elsker jer! Mimis-kanaler, jeg elsker dem. De er så fantastiske. Jamen, ja, Mimis-kanaler, de er sådan nogle kanaler, som jeg tror, det er mest drenge, der har dem i Danmark. Jeg ved ikke hvorfor, men det tror jeg bare. Og så klipper de videoer sammen fra mig, fordi at jeg er igen fucked up. Og siger nogle mærkelige ting, og så putter de en masse ind, og jeg elsker jer, drenge. Giv den gas. Woo, jeg hæpper på jer! 2018, det er Mimis-årene. Det er Mimis-årene. Jeg elsker jer. Jeg elsker dem så fucking meget, mand. Ja. Ja, ja, ja. Og dansk YouTube er et fantastisk sted, synes jeg faktisk. Altså, nogle gange kan det godt blive sådan lidt... Men altså, jeg synes sgu dansk YouTube, altså dem der laver dansk YouTube, er jo folk med personality. Personality. Det vil sige, altså jo, altså Slittegitte fra Amager kan også godt lave en YouTube kanal. Det er ikke det at sige, at alle kan lave en YouTube kanal. Vi er i welcome, i welcome Danmark. Welcome Danmark til at lave kanaler. Skøn, jeg laver en kanal. Det er ikke det, jeg siger. Men folk, der laver YouTube i Danmark, vil jeg sige, generelt hele verden, det er jo folk med personalitet. Det er folk, der
elsker at snakke. Det er folk, der er sådan lidt... Det er folk, der elsker opmærksomhed. Det gør vi alle YouTubere. Jeg ved godt, der er nogen, der siger, jeg laver ikke YouTube, men prøv at alle YouTubere elsker opmærksomhed. Altså, man laver ikke, man sidder ikke bag en kamera, ligesom jeg gør lige nu, og snakker til hele Danmark. Men altså generelt, når jeg laver YouTube, så snakker jeg jo, du ved, det er jo for at komme ud til mennesker. Altså, jeg vil ikke sige... Og så er der jo selvfølgelig nogen, der vil sige, prøv at høre, ja, jeg ved godt, I'm sorry, jeg ved godt, vi er live lige nu i Danmark, og jeg er sådan lidt, ja, pyt med det. Men i hvert fald, så vil mange sige, at jeg er fucked up, og jeg slår den her grænse hele tiden, du ved, finder på noget sjovt. Altså, for eksempel, der er mange, der tror, jeg har, altså det er joke, at jeg har en usynlig kæreste, eller vi ikke kærester med Adam. Ja, lige præcis, det var det, du skrev til mig på mailen, om jeg ikke ville forklare det. Ja. Adam, jeg har forklaret det på min kanal mange gange, men nu må Danmark, altså prøv at, jeg er ikke den eneste i Danmark, der sidder og har en usynlig flørt kæreste. Altså, du ved, ikke? Jeg var åben, altså i juni måned, der kom en, der hed Adam, var i hovedet i nogle drømme. Og efterfølgende, efter han blev ved med at komme mig i ansigtet, så vågnede jeg op en dag, og så fandt vi ud af det. Og så har der været drama, og så har jeg kommet ind i den her usynlige verden, hvor jeg har lært en masse mennesker at kende, for eksempel hans fætter, Julius, deres Julius' lille søn Gudum, som jeg kommer til at vise på kanalen også snart. Ja, tilføj mig på kanalen, subscribe venner, like, hvad hedder det nu, og Gizmo, som er Adams lille valp, den lille chihuahua, han fik her i julen. Og jeg elsker at bare at leve det her liv, som på YouTube er bare mig. Men det er også vigtigt for mig at fortælle, at jeg startede hos Hamzy Yasin DK. Jeg har ikke blogget særlig meget, fordi at jeg har holdt pause på bloggen. Min blog er der stadigvæk, den er i gang med at blive designet igen. Jeg er ved Bloggers Point, og jeg er faktisk pro-blogger. Eller faktisk elite-blogger hedder det så. Altså, jeg er elite-blogger. Ja! Ja, det er fedt. Det er sådan, du ved, stadium, ikke? Jeg elsker det, jeg laver. Jeg elsker simpelthen det, jeg laver. Og der er jo så mange fantastiske serier derude, som I har jo også serier. Og der er jo noget med at sige, at TV går under, YouTube indtager, internettet indtager. Ved du hvad, det tror jeg faktisk på. Jeg tror på, at YouTube kommer til at være the shit i 2018. The shit. Jeg er i hvert fald så glad for, at jeg måtte komme her til God Aften Danmark og optræde. Og altså, det betyder, at jeg har drøm om det, sådan jeg var en lille dreng. Lille dreng. Ja, lille bitte dreng. Lille mig. Sådan lille mig har drømt så meget at være med i God Aften Danmark, Godmorgen Danmark. Det kan være, jeg skal være med i Godmorgen Danmark en anden gang. Who knows? Men jeg er i hvert fald... Ja. Ja. Og men altså, det er simpelthen så spændende. Altså, jeg har drømt om det så lang tid. Jeg tænkte, okay, det kommer aldrig til at ske. Men nu har jeg fået muligheden. I ringede til mig. Og jeg er så taknemmelig, altså. Det er så fedt. Det er simpelthen... Altså, det er så fedt. Altså, også bare som... I som en anden YouTuber, som hedder... I også har haft den i jeres kanalen TV2, som vi er på lige nu. I Vild med Dans. Vild med Dans, der var Julia Sofia jo med. Og jeg synes, det er fedt at se dansk YouTube er begyndt at udvikle sig. Altså, medierne, nettet begynder... Altså, du ved, tv-selskaberne, selvom tv'en snart går under. Men alligevel, I tager chancen, og det synes jeg, der er kæmpe fedt. Ja. Jeg er virkelig, virkelig glad for, at jeg måtte besøge jer i God Aften Danmark, og ja, tak fordi, ja, selv tak. God Aften Danmark, subscribe min kanal, ja, subscribe. Ja, så guys, jeg håber, I synes, det var lidt sjovt at lave den her video. Det var bare for sjovt og hele, det ved jeg godt. Jeg synes bare, jeg vil gerne prøve noget nyt, prøve noget andet, du ved, prøve at lave noget sjovt. Altså, jeg tænkte bare, det kunne være sjovt, og hvorfor ikke bare prøve det? Jeg fik den her idé, jeg lå og sov i nat. Og så da jeg vågnede, der tænkte jeg, fuck hvor fedt, kunne jeg ikke bare lave det også? Jeg kommer til at lave flere, du ved,
det hedder ikke skiftes, men det hedder det. Nej, flere opsats, flere ting, og kommer til at lave pranks fremover. Kommer til at lave noget andre ting på min kanal. Jeg vil rigtig, rigtig gerne lave flere ting af de her slags ruder, og tage pis på folk, ud og snakke med mennesker på gaderne, og gøre alt muligt fucked up. Jeg elsker det, jeg synes det er sjovt. Og hvis I godt kunne tænke jer sådan nogle flere videoer, hvor jeg laver sådan nogle ting, så altså virkelig, virkelig være sød og give en like, og i hvert fald skrive det i kommentaren, for det vil betyde sindssygt meget for mig. Jeg håber virkelig, I også synes, det var sjovt, og jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg synes selv, det var en rigtig, rigtig sjov idé at komme med, og i hvert fald tak, fordi I så med. Jeg håber virkelig, virkelig, I passer på jer selv. Jeg elsker jer. I betyder så fucking meget for mig. Tak for al den kærlighed, I giver mig fucking every day. Husk at tilføje mig på Snapchat, for I ved, jeg daily blogger every day. Alt står i beskrivelsen, guys, og selvfølgelig også følg mig på Instagram, ikke? Og er det okay? Der er ikke mere at sige end tak, fordi I så med. Og vi ses selvfølgelig i min næste video. I love you guys. Peace.